Ja, goddag her. Goddag. Hvad kunne vi hjælpe dem med? Ja, kan jeg få lov at tale med bankdirektøren? Desværre, han er ude. Nå, og så vil jeg måtte tale med underdirektøren. Ja, desværre, han er inde. Fuldmægtigen kan jeg jo få lov at tale med. Desværre, han er i Liechtenstein. Men de kan tale med mig i stedet for. Ja, jeg er ganske vist ikke bankdirektør. Jeg er kun kasserer, men jeg har været bankdirektør en gang i Kronebanken. Nå, nå. Jeg siger, det drejer sig sådan set om en lille lån. Ja, jeg skal bruge 519.900 kroner. Ja, det kan desværre ikke lade sig gøre i dagens valutasituation. Nå, men 10 kroner kan du vel låne med? Vi låner kun penge ud til folk, der i forvejen har penge. Nå. Ja, lad det komme an på en prøve. Se, jeg har hørt om de her opsparingslån. Hvordan fungerer de? Ja, det er til folk, der ved flid har sparet vis kapital op. Så låner banken dem et tilsvarende beløb. Se, jeg har netop ved splidet sparet et godt beløb op. Kan du se her, 10 kroner i småpenge. Værsgo. Se, hvis du så låner mig 10 kroner mere, så har jeg 20 kroner, og så kan jeg gå ned i fix og færdig på Åboulevarden og lave mig en smoking. Ja. Der er vores gamle underdirektør ansat, ja. Han er i selskabstøjet. Jamen, det er klimmeren. Ved du hvad? Så tager jeg smokingen, og så går jeg ned på lånekontoret i Revaldsgade. Ja, så må de endelig hilse Carl. Det er vores gamle afdelingschef. Ja, det skal jeg gerne gøre. Men ved du hvad, dernede, der får man jo gerne sådan 100 kroner for sådan en gammel smoking, ikke? Ja. Jamen se, så kommer jeg tilbage her med de 100 kroner, og så låner jeg 100 kroner til, så har jeg 200 kroner. Og se, så læste jeg sådan en annonce her i avisen her til morgen. Der stod, læder sofa sælges 200 kroner. Huh? Jamen den køber jeg, ikke sandt? Fordi jeg kender nemlig sådan en dame, der driver en klinik i Helgolandsgade. Aha, vel ikke Leila Lyrskov? Jo. Ja, det er vores gamle borgerholderske. Nå. Jamen se, det er klart, fordi sådan en dame, hun giver jo gerne 500 kroner for sådan en dejlig lædersofa, ikke så? Ja. Så har jeg 500 kroner, så kommer jeg her med min kapital og låner 500 til, så har jeg... 1000 kroner! 1000 kroner, det er nemlig rigtigt. Se, så er sådan, der bor en mand på Gasværksvej. Altså, her ligger Buddingvej, her ligger Kortersgade, der går Gasværksvej. Og så helt op på toget... Åh, kontorchef Holmstrøm! Netop. Se, han har sådan en rigtig dejlig femværelses lejlighed. Men nu ligger jo så, når han er bordrejst for tiden. Ja, som det hedder. Ja. Men jeg kender tilfældigvis lidt til viseverden der på stedet. Ja, Hugo Hørm. Hugo, det er nemlig Hugo. Og han låner da gerne med nøglen til den der femværelses for de der 1000 kroner. Aha, ja. Så har jeg en femværelses lejlighed. Og der kunne nok godt blive plads til en 8 gæstearbejder i hvert rum af 500 dask i forskud. Ja, så kan der måske også blive plads til en gammel kontorchef, vi har fra Ankara. Ja, han mangler et sted for øjeblikket. Ja, jeg skal se, hvad jeg kan godt. Ja, tak. Men lad os se, disse 40 gæstearbejder af 500 dask. Ja, det giver 20.000 kroner. 20.000, det er nemlig rigtigt. Se, så kommer jeg med mine sammensparede 20.000 og låner 20.000 til, så har jeg i 40.000. Så skynder jeg mig ud til Karstrup Lufthavn. Den ligger der, de vil godt og skade gå. Det er ikke Buddingvej gå. Der ligger Karstrup Lufthavn. Ja. Der står BT's avisfly lattet og læstet og klar til at gå til Jylland. Og Ekstra Bladets avisfly med det samme klar lige til Jylland. Så køber jeg alle BT'erne til favørspris 1 krone stykket. Det bliver 30.000. For de sidste 10.000 ekstra, så lader jeg fly og pilot, og så ringer jeg til BT. Til god gamle Aude Dolerang. Netop, så siger jeg, goddag Aude Dolerang, siger så, du BT er godt nok ikke kommet af stadig der. Hud, hvorfor dog ikke det, siger så Aude Dolerang. Nej, det kan godt sige det, fordi jeg har købt dem alle sammen, siger så. Men vil du være ekstra bladet, kom sgu godt nok af sted. Det var som satan, så siger så Aude Dolerang. Ah, det siger Aude Dolerang ikke. Nå, nej. Måske så siger han bare, det var som syv. Ja, det siger Aude Dolerang. Men med vis eftertryk i hvert fald. Ja. Så siger Kohl, der er helt ned, mand. Du kan købe dem alle sammen tilbage af mig for 1,5 kroner stykket, ikke sandt? Og så for de sidste penge, så kan du lege fly og pilot, og så for de 60.000 jeg får ud af det, så kommer jeg her med de 60.000 og låner 60.000 til, så har jeg 120.000, ja. Nej. Jo, 120.000. Nej. 130. 130. For jeg sagde nemlig nyheden til Ekstrabladet for 10.000 kroner. Ja. Okay, så kommer
kommer her med de 130 og låner 130 til, så har jeg 260.000. Ja, men ja. Dem går jeg lige så stille hen i privatbanken, for de låner nemlig også penge ud til flitige eksamen. Så har jeg 520.000. Se, så er sådan, der ligger en ejendom inde på Nikolaj Plads. Altså her går Budingvej, der går godt og skrædder, ikke? Og der ligger Nikolaj Plads. Ja, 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 ja. Den koster rent ud sagt 1,5 million, men kontantprisen, den er 519.900 kroner. Den køber jeg, for så er jeg 100 kroner i overskud. Ja, hvad skal de så bruge de 100 kroner til? Ja, så går jeg sgu da hen og indløser smoking i Rejvejlskaret. Jeg kan sgu da ikke gå og sige sådan noget, når jeg er stenrig.